dame, der kom sammen med pastoren i nat. Velkommen, pap. Kom on, pap. You come on, pap. Hvad hedder sådan en fyr på spansk? Og de er... Sekretær. Men kun op på Sankt Peter. Det var meget morsomt, det de sagde der. De har jo lune. Og de har også... Nu kan det være nok! Jeg har været lige ved at hoppe på hele novellen. Men hvis du vil påstå, at min gamle ven og krigskammerat Napoleon på grund af udviklingen er blevet stik i randdreng, så kan du godt holde op! Enten er de bindegale, eller også er de frækkere end fanden. Det sidste er rigtigt. Det har Christian den 4. lige sagt. Tror de kan hjælpe mig med en meget speciel sag? Det skal være med en speciel fornøjelse. Man skulle fandme tro, djævlen havde bygget det hotel. Nå, men direktøren er jo også præst. Så er jeg tilbage igen, deres majestæt. Dags, undskyld afbrydelsen. Hvor kalder I fra? Costa del Sol. Jeg er nede for at åbne en natklub. Og ved du, hvad der skete? Ja, den øverstkommanderende gled i en bananskal, kurede på røven ned ad en gletsjer og flækkede panden imod et juletræ. Det fænomen har jeg aldrig været ude for før. Chewing gum. Mor! Præsten har puttet din mor ned i et stort sort hul, og så har de smidt jord ovenpå. Og nu kan hun slet ikke komme op igen. En stakkels lille dreng. Du skal aldrig få en stemor. Nogen fødes til rigdom, andre til fattigdom. Ingen ved, hvad der er bedst. Sådan noget må man aldrig lade et barn høre, Johanne. Selvfølgelig er det bedre at være rig, end at være fattig. Nej, I skal kysse hinanden rigtigt på munden, ellers skældes det ikke. Søren, hvad er det, du... Du skal kysse mig, det er på den måde, der kommer børn i maven. Alle dem derinde, de skulle dø. Alle sammen. Så Sørman, han bliver jo ene, Arving. Men du skal svare, uden at lyve det mindste. Når han blød og varm. Sørman, jeg gjorde det jo for din skyld.
Jeg løber ud og se, om der er fri bane. Jeg tror også. Nej, min fine ven, den går ikke. Jeg er snart træt af jeres evindelige tiggeri. Se så, kom væk. Kom alt, nu finde på noget andet. Hvad er til krigerfanden med jer? Skarskud. Hvad er du så vred for? De stakkels unger har jo ikke andre muligheder end at snuppe lidt hister her. Pas dig selv, musikfjols. Du kan gerne tage dig af de der ræveunger, hvis du har lyst. Mig skal de i hvert fald ikke æde ud af huset. Det var på tide, hva'? Vi blev forfulgt. Heller ikke lære nogen som helst ting. Du er snart en rigtig kriger. Hvad så? Jeg er også godt træt af alt det her. Du vil bare tage tilbage. Du kan godt blive en god kriger. Hvad mener du med det? Der kommer nogen. Alvo! Alvo! Jeg vil gerne være i fred. Det går ikke før, du har fortalt det. Jeg synes, du er my. Er du blevet varm på hende? Hold op. Jeg synes, hun er smadret sød. Hvad er meningen? Nå, det er her, man skal finde dig. Man slår ikke på børn. Hvad kommer det dig ved? Der er nogen, der har set krigerne fra den anden side af øen. Se. Det er krigerne.